Her i de smukke danske skove henter vi 90% af vores råvarer. Præcis som vi har gjort siden virksomhedens start i 1885. Vi udvælger selv de bedste stammer, ofte lige uden for vores egen dør, i Brahetrolleborg Skov på Sydfyn. Vores mangeårige erfaring med faconskæring, bugning, dampning af træ har gjort os til en af markedets førende leverandører af kvalitetstræ til danske møbelproducenter. For eksempel har vi leveret træet til Wehners berømte Y-stol siden 1950'erne. Massive plankegulve af Ask, Douglas eller Pitch Pine er vores andet speciale. De senere år har vi leveret mere end 150.000 kvadratmeter gulvplanker fra denne produktionshal til hundredvis af private hjem, til konferencecenter, forretninger, slotte og herregårde. Alle vores kunder har fået træ for livet, for vores produkter er som os selv, med dybe historiske rødder og en kerne af kvalitet.